Pippi arrangerer en udflugt. I dag skal vi ikke i skole, sagde Tommy til Pippi. Vi er nemlig rengøringsferie. Ha! råbte Pippi. Endnu en uretfærdighed. Jeg får min sandt ingen rengøringsferie, selvom jeg har hårdt brug for det. Se lige, hvordan køkkengulvet ser ud. Men forresten, tilføjede hun, når jeg tænker nærmere over det, kan jeg jo godt gøre rent uden at ferie. Og det har jeg tænkt mig at gøre nu, rengøringsferie i ej. Jeg vil gerne se den, som vil prøve at forhindre mig i det. Sæt jer på køkkenbordet, så er I ikke i vejen. Tommy og Annika kryb op på køkkenbordet, og han Nielsen hoppede også derop og lagde sig til at sove i Annikas skød. Pippi varmede en stor kedel vand, som hun resolut hældte ud på køkkengulvet. Derefter tog hun sine store sko af og lagde dem pænt på brødbakken. Så bandt hun to skurebørster på sine nøgenfødder og så løb hun på skøjt over hele gulvet, så det sprøjtede, når hun pløjede sig gennem vandet. Jeg burde vist være blevet skøjt, prinsesse, sagde hun, og løftede det ene ben lige op i luften, så skurbørsen på hendes venstre fod slog et stykke af loftslampen. Ønder og charm har jeg i hvert fald, fortsatte hun, og tog et flot spring hen over en stol, som stod vejen for hende. Sådan ja, nu er der vist rent, sagde hun til sidst, og tog skurbørsterne af. Skal du ikke tør vandet op, spurgte Annika. Ej, det må tørre i solen, sagde Pippi. Jeg tror ikke, at det bliver forkølet, hvis det bare holder sig i bevægelse. Tommy og Annika kravlede ned fra bordet og gik så forsigtigt de kunne hen over gulvet, for ikke at blive våde. Udenfor skinnede solen fra en knald blå himmel. Det var sådan en strålende septemberdag, hvor man fik lyst til at gå i skoven. Pippi fik en idé. Skulle vi ikke tage Nielsen med ud på en lille udflugt? I jo, råbte Tommy og Annika henrygt. Så løb hjem og spørg jeres mor, sagde Pippi, så pakker jeg en mens. Det synes Tommy og Annika var et godt forslag. De stormede hjem, og det var ikke længe før de var tilbage. Der stod Pippi allerede uden for lågen med Nelson Nielsen på skulderen, stav i den ene hånd og en stor kur i den anden. Først fulgte de landvejen et stykke, men så drejede de af og kom ind på en løveng, hvor en herlig lille gangsti snod sig afsted med en birketræ og hasselbusken. Efter et stykke tid kom de til et led, og bag ledet var der en endnu smukkere løveng. Men en ko havde stillet sig lige foran ledet, og den så ikke ud til at have lyst til at flytte sig. Anne kan råbe til den, og Tommy gik modigt hen og prøvede på at jage den væk, men den rørte sig ikke ud af flækken, den stod bare blodet på dem med sine store koøjne. For at få en på det hele sat Pippi Kuren fra sig, gik hen og løftede konen til side, efter den nåede flov lusket ind mellem hasselbuskene. Tænk, at køer kan være så genstridige, sagde Pibi og hoppede med samlede ben over ledet. Nej, hvor er det dog en skøn eng, råbte Annika henrygt og sprang op på alt de sten, hun så. Tommy havde taget det dolk med, han havde fået af pibi, og han snittede en vandrestav til både sig selv og Annika. Han skar sig også lidt i tommelfingeren, men det gjorde ikke noget. Måske man ligefrem skulle tage og plukke lidt svampe, sagde Pibi og plukkede en smuk rød fluesvamp. Gad vidste du, man kan spise den, fortsatte hun. Men kan i hvert fald ikke drikke den, så meget ved jeg, og så er man jo ingen anden ud af at spise den. Det går jo nok. Hun bid et stort stykke af svampen og spiste Ja, det gik, konstaterede hun for Den skal min sand lave svampestuning af en anden gang, sagde hun og kastede svampen højt op over trætoppen. Hvad har du i kurven, pibi? spurgte Annika. Er det noget lækkert? Det siger jeg ikke for tusind kroner, forsikrede Bibi. Vi skal først finde et godt sted, hvor vi kan sidde og spise. De begyndte uge at lede efter et passende sted. Annika fandt en stor flad sten, som hun synes var god som bord, men dem, den var fuld af røde myre, og dem vil jeg ikke sidde hos, for dem kender jeg ikke, sagde Pibi. Ja, og så bider de, sagde Tommy. Gør de, sagde Pibi. Så bid igen. Så fik Tommy øje på en lille lysning mellem nogle hasselbuske, og der syntes han, at de skulle sætte sig. Næh, du, der er ikke så nok til, at min frejne kan trives, sagde Pibi og jeg synes, det er så pænt med frejene. Et stykke længere væk lå en lille klippe, som det var en smal sag at op på. Og på klippen var der en lille solrig afsats, fuldstændig som en altan. Der satte de sig. Nu skal jeg lukke øjnene, mens jeg stiller frem, sagde Pibi. Tommy og det kan knippe øjnene i, så hårdt de kunne, og de hørte, hvordan Pibi tog låget kurven og rejslede med papir. 10, 9, 3, nu må I se, sagde Pippi til sidst. Så åbnede de øjnene, og de råbte højt af begejstring, da de så alle de lækkerier, som Pippi havde dækket op med på den nøgne klebe. Der var smørbrød med frikadeller og skinke, en helt stak pandekager med sukker på, adskillige små brune pølser og tre ananasformager. For Pippi havde nemlig lært at lave mad af kokken på sin fars skib. Åh, hvor er det skønt at sagde Tommy med munden fuld af pandekage. Det skal man have altid. Ej, ved nu hvad, sagde Pippi, så tåser jeg heller ikke med at gøre rent. Det er sjovt, det er det helt bestemt, men ikke hver dag. Det ville blive trættende. Til sidst var de alle tre så mægte, at de knap kunne røre sig, så de blev siddende i solskillet og bare nødte. Jeg spekulerer på, om det er svært at flyve, sagde Pippi, og kiggede drømmende ud over afsatsens kant. Klebevæggen skrånede bræt ned under dem, og der var langt ned til jorden. Og flyve nedad skulle man nok kunne lære, fortsatte hun. Det er især svært at flyve opad, men man må begynde med det letteste. Jeg tror, jeg vil forsøge. Nej, Pippi, skreg både Tommy og Annika. Og nej, sød Pippi, lad være med det. Men Pippi stod allerede på kanten flyv, du fæle flue, flyv, og den fæle flue fløj, sagde hun. Og lige det, hun sagde, fløj, rækte hun armen ud og sprang lige ud i luften. Et halvt sekund senere lød et bob. Det var Pippi, som ramte jorden. Tommy og Annika lå på maven og kiggede for skrækket ned på hende. Pippi rejste sig op og børstede sine knæ af. Jeg glemte at baske, sagde hun mundtet, og så havde vi for meget pandekage i maven. Lige i det øjeblik opdagede de tre børn, at Nielsen var forsvundet. Han havde åbenbart begivet sig ud på sin egen helt privat lille udflugt. De kom i tanke om, at de havde set ham siden nok så fornøjet at tykke madkorn i stykker, men under Pibis flyøvelse havde de glemt ham, og nu var han væk. Pippi blev så gal, at hun sin ene sko ned i et stort, dybt vandhul. Man skulle aldrig tage aber med, når man går nogen steder, sagde hun, jeg skulle have lavet ham blive derhjemme og lop hesten. Det havde han haft rigtig godt af, fortsatte hun og gik ud i vandet for hendes hente skoen. Vandet nåede ind til livet. Egentlig skulle man benytte lejligheden til at vaske håret, sagde Pippi og dyppede hovedet ned under vandet så længe, at der begyndte at komme bobler. Nå, så slap man der for at gå til frisøren dengang, sagde hun for da hun endelig kom til syne igen. Hun kravlede op af vandhullet og tog skoen på, og så marcherede de sted for at lede efter Nielsen. Kan I høre, hvor det svupper, når jeg går, lå Pibi. Det siger slask, slask i kjolen og svup, svup i skoene. Det er svært sjovt. Du skulle også tage og prøve det, sagde hun til Annika, som var så fin med sine lyse, silkebløde krøller, lysrøde kjoler og små hvide skinsko. En anden gang, sagde den fornuftige Annika. De gik videre. Nej, hvor kan man dog blive gal på en Nilsson, sagde Pibi. som gør han altid. Han løb også fra mig en gang i Surbeje og tog plads som husassistent hos en gammel enkefrue. Det sidste var selvfølgelig løgn, tilføjede hun efter en pause. Tommy foreslog, at de skulle gå i hver sin retning og lede. Annika var lidt bange af sig, ville først ikke, men Tommy sagde, du vil ikke feje. Den bemærkning kunne Annika naturligvis ikke tåle, og så gik de hver sin vej. Tommy begav sig hen over en eng. Nogen herr Nielsen fandt han ikke, men han fandt noget andet. En tyr. Eller rettere sagt, tyren fandt Tommy, og tyren brød sig ikke om Tommy, for det var en galsindet og alt andet end børnevenlig tyr. Den kom farende med sænket hoved og et uhyggeligt brøl, og Tommy blev så forskrækket, at han satte i et skingeren hyl, der kunne høres i hele skoven. Pippi og Annika hørte det også og kom løbende for at se, hvad Tommy mente med sit hyl. Der havde tyren allerede nået at få Tommy op på hornene og kaste ham højt op i luften. Se en ubegavet tyr, sagde Pippi til Annika, som græd fuldstændig fortvivlet. Sådan der må man jo ikke bære sig ad. Den sviner Tommys hvide sømandstøj helt til. Jeg må hen og banke lidt fornuft ind i knollen på det dumme dyr. Og det gjorde hun. Hun løb hen og trak den i halen. Undskyld, er jeg afbryder, sagde hun, og trak så hårdt, at tyren vendte sig om og fik øje på den nyt barn, som den også ville op på hornen. Som sagt, undskyld jeg afbryder, sagde Pippi igen, og undskyld afbrækket, tilføjede hun og brækkede tyrens ene horn af. Det er ikke moderne med to horn i år, sagde hun. I år har de bedste tyre kun ét horn. Hvis de i det hele taget har noget, sagde hun og brækkede også det andet af. Nu har tyren ikke nogen følelse i hornene, så Tyren vidste ikke, at den horn var forsvundet. Den stangede lystigt videre, og hvis det havde været en hver anden end pibi, var der vist kommet plukfisk ud af det barn. Ha, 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 lad være med at kilde mig, vinede pibi. Du aner ikke, hvor kilden jeg er. Ha, ha, hold op, hold op, jeg dør grin. Men Tyren holdt ikke op, og til sidst sprang pibi op på dens ryg for at få et øjeblik ro. Videre og roligt blev det selvfølgelig ikke, for tyren brød sig ikke om at have pibe på ryggen. Den lavede de vildeste krumspring for at ryste hende af, men hun klemte til med benene og blev siddende. Tyren galopperede frem og tilbage på æggen og brødede, så der stod en røg ud af næsbordene på dem. Pippi lå og råbte og vinkede til Tommy og Annika, som stod et stykke derfra og dirrede som æsbeløv. Tyren stod rundt og forsøgte at kaste Pippi af. Nu danser jeg med min lille ven, nynede Pippi og blev siddende, til sidst blev tyren så træt, at den lagde sig ned på jorden og ønskede, at der ikke var børn til i verden. Den havde forresten aldrig syntes, at det var videre nødvendigt med børn. Har du tænkt dig at sove til middag nu? spurgte Pippi høfligt. Men så skal jeg ikke forstyrre. Hun steg ned fra tyrens ryg og gik hen til Tommy og Annika. Tommy havde grædt lidt. Han havde et sår på den ene arm, men Annika havde viklet sit klæder om, så det gjorde ikke ondt mere. Og Pippi, råbte Annika oppisset, da Pibi kom. Ssss, viskede Pibi. Du var ikke væk tyren. Den sover, og hvis vi vækker den, bliver den bare gnaven. Herr Nielsen, herr Nielsen, hvor er du? råbte hun i næste minut med høj røst, uden at se hensyn til tyrens middagssøvn. Vi skal hjem nu. Og sandelig, der sad han Nielsen op i et fyrtræ. Han suttede på halen og så lykkelig ud. Det var jo ikke så sjovt for sådan en lille abe at blive efterladt alene i skoven. Nu sprang han ned fra fyretræet op på Pippis skulder, og han svingede med stråhatten som altid, når han var rigtig glad. Nå, så du bliver ikke husassistent i denne omgang, sagde Pippi og strøg mig over ryggen. Ah, det er jo sandt, det var jo løgn, tilføjede hun. Men hvis det var sandt, kunne det jo ikke være løgn, fortsatte hun sin overvejelse. I skal se, når det kommer så stykke, så har nok rent faktisk været husassistent i Surabaya alligevel og så ved jeg, hvem der skal lave delen for nu af. Og så vandrede de hjemad. Pippi stadig med slaskende kjole og svubende sko. Tommy og kan synes, at de havde haft en vidunderlig dag til trods for tyren, og de sang den sang, som de havde lært i skolen. Det var egentlig en sommervise, og nu var det jo snart efterår, men de synes, at den passede godt alligevel. I sommerens sollyse dage på engen, så skønt uden mage, vi vandrer helt uden at klage, vi vil synge, vi vil gå, hallo, hallo. Du som er ung, kom med og sjov, sidd i hjemme, sløv og tung, Vores sangertrop, den træver op på bakkens allerhøjeste top. I sommerens sollyse dage, vi vil synge, vi vil gå, hallo, hallo. Pippi sang også, men hun brugte ikke helt de samme ord, fordi hun sang sådan her. I sommeren sollyse dage, jeg går helt uden at klage og gør akkurat, som jeg vil. Det slasker, når jeg går. Slask, pjask, slask, pjask, og i min sko, der kan du tro, de ser svup en gang eller to. For der er det vådt. Den tyr fik et bot og bøs godt. I sommeren sollyse dage, det plasker, når jeg går. Plisk, plask, plisk, plask.